velkommen til afsnit nummer 14 i Viborg mod... Nej, Viborg vil genopstå. Vi har spillet kampe siden sidst. Og det er faktisk begyndt at gå jævnt godt, vil jeg sige. Vi skiftede taktik efter vores 2-2-kamp mod Randers. Og så er vi gået tilbage til, eller hen til den her lidt mere defensiv. Og det er faktisk hjulpet en hel del. Vi slog faktisk FCK ud 3-2 i pokalen. Mål af Oliver Thygosen, Sommerville og Alisson. Så stod vi 3-3 med Nordsjælland. En kamp, hvor Alisson faktisk kunne have 3 mål, hvilket var rigtig, rigtig godt. Det bølgede sådan lidt frem og tilbage. Og så vandt vi 1-0 over AGF, som ligger nummer 2. Det gør i hvert fald 3, da vi mødte dem. Så det ser fornuftigt ud. Vi går videre på pokalen. Vi skal møde Sønderjyske i kvartfinalen efter vinterpausen. Og dagens kamp, det blev mod Brøndby. Og jeg tog Brøndby-kampen, fordi at lige nu er det faktisk dem, vi ligger lidt kæmper med om den her 6. plads. Dem og så OB. Så en sejr over Brøndby, det vil betyde, at vi faktisk ligger os op på siden af Brøndby. Så vi bliver ved med at blande os af den her top 6-strid, som strækker sig faktisk ind til 10. pladsen. Og så helt op til Brøndby på 4. måske AGF på 5. Så hele det midterfelt her, de kæmper lige om de her 6. plads. Minimumspladsen, lad os kalde den det, for at komme i mesterskabsslutspillet. Vi har dog lidt skavanker på holdet stadigvæk. Ingvar Jonsson er ude med en forkølelse. Det betyder, at vi skal have reservemålmand med. Jens Jakob Thomasen er også ude. Han er ude i 9 dage. Det vil sige, at han nok først er klar efter vinterpausen. Sætter Grønning ind i stedet for. Jeff kommer ind i stedet for Thomasen. Og Emil Park er på vej tilbage. Han kommer ikke til at spille det her... Hvad hedder det? Det her efterår. Og Mathieu Grusen vil gerne væk fra klubben. Han har ellers gjort det faktisk udmærket, men jeg har ikke brugt ham så meget. Så han er på vej væk. Jeg har hentet en ny mand ind. Sebastian Kasiakowski. Spillede i Vendsyssel og B93. Som en reserve til Jumbin Park og Sommervinder. Vi skal ikke kæmpe om den her. Og så hentede Laurits Brandt Andersen. Ham havde faktisk også med i sidste afsnit. Glem bare lige at nævne, at jeg hentede ham. En ung central midtbane fra Brøndby. Hentede på en fri. Det er jo ganske udmærket hentet, synes jeg. Så vi har et godt mix af unge spillere og lidt ældre spillere. Jeg vil prøve at se, om jeg kan sælge Mikkel Akker og Oliver Thygosen. De skal væk fra holdet. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan hente en defensiv ankermand ind i form af Esteve fra Spanien. Betyder sådan noget, at det indskrænker mit lønbudget en hel del. Så det er ikke sikkert, at jeg kan få ham. Men nu må vi prøve, eller så må vi af med en spiller mere. Jeg tænker måske at sælge Mikkel Knudsen for at spare lidt lønninger og springe tri op i stedet for. Nu må vi se. Der kommer til at ske lidt hen over vinterpausen, det tror jeg. For ligesom at få det her, den her kabale til at gå op. Grønninger siger, at det bliver plads. Tak. Ja, jeg tror, det bliver holdet imod mod Brøndby. En kamp, som vi forhåbentlig vinder. Men nu må vi se. Så er vi klar til kampen mod Brøndby. De er klare favoritter til at vinde her kamp, men det skal det også være. Vi er jo bare med for at overleve, så... Og lige nu går det jo egentlig meget godt. Jeg tror nu også, at vi skal overleve den her sæson. Det er næsten ikke et tvivl om. Der er meget, der skal gå galt, hvis vi skal rykke direkte ned. Ellers så kommer vi i hvert fald ind i en playoff, hvis det endelig er. Og som det ser ud, så synes jeg faktisk, det ser lovende ud for os. Vi har en rigtig god sæson engang. Meget bedre, end jeg havde forventet. Jeg troede faktisk, vi ville tabe meget mere. Vi har faktisk vundet 6 kampe, der var 7 uafgjort. Du var tæt på af Mukhtar. Med skud. Hedlund med... godt reddet af Alfie Whiteman. Hedlund med hjørne igen. Mukhtar skyder... den bliver rettet igen, mand. Så. Ud til ham. Rykker.
Jørgens Bank? Det er jo fattigt alle Jørgens Bank, de får. Mukhtar. Røker. Jung. Ah, jeg synes ikke, der sker. Så bliver lige presset. Lige rigtigt. Jeg synes godt, vi må prøve lidt mere. Det er lagt langt ud. Jung med indlæg. Det blev rettet igen. Det var da presset i bunden lige nu. Sådan der, godt. Vi bliver presset helt vildt lige nu. Igen. Få den i hånden på. Få den i ret ud af ilden. Jeg tror lige, vi prøver at sætte balanceret på, i stedet for den defensiv. Vi bør presse alt for meget. Alt for meget. Nu skal ham Fischer, han skal til at passe på med det der gule kort. Han har fået på røde kort. Jeg tror, han er faktisk spærret i pokalsurneringen. Sjæl. Sommervind. Den til Grønning. Sjæl. Bastos. Rykker. Jeg skulle egentlig have startet med det sådan, op foran. Han ville elske at spille sådan en kamp her, jo. Røg med Jørgensbak. Kom ind over. Det bliver ikke til noget. Så skal jeg hjem og forsvare. Sådan, godt Sjæl. Den. Sjæl igen. Sommervind. Sjæl. Den skulle han bare kørt selv på. Nej. Ej, Hedlund, han kører dem rundt. Erzik scorer 1-0. Ej, det blev simpelthen presset for meget. Det er ikke godt nok, det her. Bunde, Grønning. Røgkær. Sommervild. Røgkær med Jørgensbak. Ligger den godt indover. Nej. Fischer, du. Det kan godt nok lige på grænsen, der. Tror han ryger pausen, og så får vi rødt kort, og det er slet ikke råd til. Godt til Bunde. Grønning Knudsen. Grønning igen. Kom nu frem med den. Frem med den. Det er godt spillet. Knudsen. Mathias Bastos. For sjeven da. Skud. Ja. Fischer ud, eller sådan August, du kom ind i stedet for. Bytter, sætter vi Knudsen op på højre. Ej, hvad laver han? Hvorfor skyder han? Skal bare skyde selv, mand. Whiteman. Boxhorn. Bunde. Det er godt spillet frem. Mathias Bastos. Sådan, mand. Jeg var lige ved at skifte mod. Min brasilianske talent. Der må jeg være heldig med, de her to brasilianer har fået Rennes. Det er noget, jeg gør mere i. Det er helt sikkert. Jeg skal kigge efter nogle flere brasilianer. Det gør jeg hele tiden. Væk til det helt store. Kom nu ud og presse dem. Nøj. Vi skal op ad point her. Det skal vi. Ej, nej.
Okay. Sommer vil røve ud til Kosen. Jeg ved godt, han er på vej væk. Utilfreds alt muligt, men han skal nok gå ind og give det, han kan. Det prøver vi. Midterforsvarsspiller. Ah, Bunde, jeg ved sgu ikke. Ej, det kan jo ikke noget at sætte lidt ind i stedet for. Jo, ved du hvad, det gør vi. Vi sætter lidt ind i stedet for Bunde. Jeg spiller med Broxol på den defensive. Kunne godt sætte... Ej, jeg venter. Jeg venter. Jeg tror... Jeg ved ikke, hvad der sker herinde. Boxall og Bunde bytter. Jeg vil Grønningen ned. Bunde ud og Frederik Brandhoff ind. I to bytter. Sådan der. Prøv noget nyt. Sådan selv. Kom nu. Kom nu. Ej, vi satser. Vi er nødt til at satse lidt mere. Nu kan vi blive hægtet af den her topstrid. Det er ikke godt. Ja. Ej, hvor vil jeg gerne. I den her top 6. Bare lige få os reddet der, mand. Det betyder så meget. Vi må satse lidt på pokalturnering og sådan noget. Bare top 6. Bare top 6. Ja. Det er... lidt skuffende, må man sige. Det har man godt haft mere ud af den her. 4-2 nederlag, det er ikke... værdigt. Jeg har haft sådan nogle gode kampe indtil nu. Trængt til vinterpause. Nå, det får de også snart. Der er en kamp tilbage mod Midtjylland, som ligger nummer 9. Jeg er ikke tilfreds med det her. Kan jo ikke være. Altså, det er jo... virkelig ringe. Må det ikke også, det koster en karantæne med alt det gule kort, vi har fået? Nej, jeg tror, vi slipper faktisk. Ah, Fischer karantæne. Og så en masse spillere, der er trætte og så videre. Nå, det må vi se på. Vi kæmper videre. Og så må vi se, hvad det bliver til. Jeg kæmper stadig om den her top 6 placering. Det ser jo stort hele tiden egentlig okay ud. Altså, vi har 2 point bagefter. OB, de mangler at spille. En kamp gør det ikke i år. Det er en kamp mod Smidtland om mandagen. Ja, det er jo ikke noget, hvis de vinder. Så er vi bare bagud, så kommer vi ned på 10. pladsen jo. Ja, det må vi se, hvordan det ender. Jeg er tilbage igen efter vinterpausen, forhåbentlig med noget afslutning på noget top 6-spil. Forhåbentlig bliver det ikke så stort et drama, vi skal til at kigge på målscore og så videre, men det er lidt bange for, at det godt kan ende med. Vi har et okay program efter vinteren. Vi har Esbjerg, der ligger nummer 13. Vi har AaB, der ligger nummer 4. Sønderjyske nummer 8. Horsens nummer 12. AaB nummer 6. Og Bro nummer 7. Så det er mange klubber omkring os. Altså, hvis vi kan få nogle point, så burde vi også kunne rykke fra dem lige så stille. Men omkring Hobro AaB-kampen, deromkring, der vender jeg tilbage i morgen med et nyt afsnit. Og indtil da, så kan jeg det godt. Hej.